Ja, goddag, det er Jan Kjær igen. Jeg er ved at lave en tegneserie til Danmarks Radio til Orla prisuddelingen, den danske børnebogspris. Og jeg er i gang med at lave noget flad farvelægning, fordi jeg skal have lagt nogle farver på de her figurer. Og det første trin er simpelthen at lave min flade farvelægning, hvor jeg bare markerer de områder, der senere skal farvelægges. Nu vil jeg lige vise, hvad der sker, når man støder på et område som pigens ansigt her, der har en masse åbne huller. Fordi jeg bruger jo min tryllestav til at vælge områder. Men når stregen ikke er lukket, så kan Photoshop ikke finde ud af, hvad for et område den skal vælge, så den går ud og vælger alt, hvad der er, indtil den møder en kant. Og det duer selvfølgelig ikke. Så det jeg kan gøre, jeg har to muligheder faktisk, det er, jeg kan enten vælge at lukke formen ved at tegne mere sort ind i tegningen, altså ændre på stregtegningen, men det har jeg ikke lyst til at gøre, for jeg kan godt lide det, som det er. Så den anden mulighed, det er, at jeg går ind og lukker formen med farve. Så det skal jeg så gøre i det her lag, der hedder flad farvelægning. Så jeg tager simpelthen, nu tager jeg lige en farve herover fra Orla, sådan der. Og så kan jeg gå ind og bare lukke de her områder, der er åbne. Der er faktisk kun 3 af dem, sådan der. Så går jeg ind og vælger min Magic Wand, min tryllestav igen her. Og se, når jeg så trykker på ansigtet, så går det så ind og vælger kun det her område. Grunden til, at det fungerer, det er, at jeg har sat et lille hak i det her felt heroppe, hvor der står Sample All Layers. Og det betyder, at Photoshop går ind og kigger både på stregtegningen og på mit flade farvelægningslag, som ligger nedenunder. Lad os nu sige, nu afmarkerer vi det her. Hvis jeg slår den her fra, og siger, at jeg prøver lige en gang til, så vælger den et helt stort område herude, fordi den kun kigger på mit farvelægningslag lige nu, fordi I kan se på den blå farve her, at jeg arbejder på mit farvelægningslag. Og når den her op, Sample All Layers, er slået fra, så går tryllestaven kun ind og kigger på den farve, der er på farvelægningslaget. Men hvis jeg slår den til, den der, nu kigger Photoshop både på streglaget og på farvelægningslaget, og så vælger den det område, jeg gerne vil have. Så kan jeg bruge en action, min F2 action, som jeg har lavet i en af de andre videoer, som går ind og udvider min markering og putter forgrundsfarve i. Så er jeg faktisk færdig med det. Jeg kan se, at der lige er nogle områder her. Så kunne man sige, at nu har jeg jo så det samme problem med øjnene, fordi de jo også tegner med en åben streg. Og der vil jeg så gå ind og gøre præcis det samme. Lukke det her område. Sådan der. Med farve. Tager min tryllestav. Og så har den så tager den en kombination af både farven og stregen til at vælge området. Og så fylder jeg ud med forgrundsfarve. Og så er jeg færdig med det. Så det var bare et lille trick til, hvordan du kan bruge din tryllestav, selv om du har lavet en stregtegning med åbne områder. God fornøjelse.